Hvad mener man for eksempel om den 27-årige Erik Dyreborg fra Næstved, der debuterede mod Norge på udebane med 5 mål, 2 mål i første halvleg, 3 i anden? Og der er mål. Strålende spillet, mesterligt behandlet Dyreborg bolden. Danmark foran 1-0. Godt set. Og der er spillet godt og vel 24 minutter. Dyreborg har bragt Danmark foran 1-0 på et udmærket mål efter et strålende angreb. Og fuldt fortjent, sådan som det danske hold her i de sidste 10 minutter. Der er Dyreborg igen. Og værsgo, Danmark foran 2-0. Ja, han dækker sit bold strålende. Ja, og fin aflevering. Det er godt, det der til Søndergaard. Til Laudrup. Til Dyreborg. Ligger dejligt langt fremme. Så er han der. Så nu skal vi bare se. Ja, der er mål nu. Ja, det er glimrende gjort. Sådan spiller man fodbold. Ja, det er strålende det der. Og så forbi ham, ned til baglinjen. Og så er der hovedstød. Ja, og der er Dyreborgs 4. mål. Søndergaard. Ja, afleveringen med det samme til Laudrup, der er fri. Og så går vi lidt forbi. Og Dyreborg sit 5. mål.